Hvor gemmer du din virksomheds vigtigste data? Kundeoplysninger, sagsmapper, lønningslister, regnskaber eller kontrakter? At gemme uvurderlige dokumenter på en CD-ROM, en ekstern harddisk eller i et pengeskab er en god idé. Men et enkelt indbrud, en brand eller bare en spildt kop kaffe kan betyde et farvel til alt, hvad du har gemt. Der må findes andre og sikrere måder at gemme sine data. Ja, det hedder online backup. Det er enkelt, og du skal ikke selv huske på at tage backup hver dag. Datasikkerheden er på niveau med en netbank. Og oven i hatten får du ubegrænset plads til alle dine filer, så du behøver ikke engang at kende dit pladsbehov. Løsningen hedder Keepit Online Backup. Det er nemt og hurtigt at komme i gang. Installationen tager kun et øjeblik. Vælg de mapper, som du gerne vil beskytte. Tryk Backup. Slap af. Når mapperne er valgt, tager programmet automatisk backup af dine filer, som gemmes online, nemt, sikkert og automatisk. Programmet krypterer dine filer og sender dem derefter til 2 geografisk adskilte datacentre for dobbelt tryghed. Programmet tager automatisk backup af alle dine filer hver dag. Når backup er afsluttet, er alle dine filer sikret. Hvis uheldet er ude, kan du være helt tryg. Dine værdifulde dokumenter gendannes hurtigt og nemt. Er I flere brugere, kan licenser let distribueres via kontrolpanelet. Her kan du også hurtigt få overblik over, hvilke filer, der er taget backup af og hvornår. Programmet overvåger konstant dine data, og du kan vælge at modtage en statusmail hver dag, uge eller måned. Med Keepit får du nem, sikker og automatisk backup.